Ej, det er bare en fed aften i dag, hva'? Ja, mega fed. Nå, skål i shots her. Skål! Nå, men Anine, skal du ikke have noget? Ellers tak. Kom nu. Det er bare en lille... Det er bare fucking små sure, mand. Jamen, jeg synes ikke, det smager Bare særlig lige et godt. shot. Et shot. Rosa, kom der herhen. Nu skal vi kraftedeme med fest her. Ja, gå, Rosa. Ja, hvad skal vi? Ja, men det er fordi, at Anine, hun gider bare ikke at drikke mere. Det er så irriterende, mand. Altså, sig lige noget til hende. Det så smager... Jo, men prøv at se de her små colaer og sure her. Det smager fucking godt. Det er bare mega... Og det sidder bare hele vejen ned smager igennem bare koppen. sur slik. Altså, kom nu bare. Jeg har smagt det før, og jeg kan virkelig ikke lide det. Har du smagt colaen? Er du sikker? Fordi Ja, det bliver slet ikke en altså- fed aften, når du ikke er med, mand. Det er så nedtur nu. Man kan sagtens have det sjovt til fest, når man drikker. 0. Har I nogensinde prøvet det? Ja, for helvede. Ja, det var prøvet. Det var prøvet. Ja, men altså... Surt show, hvis du ikke vil det, så først er vi bogen der. Ja, så kan du skride hjem, hvis der er. Det gider jeg ikke høre med jer mere. Man skal vi ikke Det tage er træt, party I ikke selfie? bare kan respektere, at man godt kan drikke. Kom så party selfie. Ej. Okay. Woo, party. Ej, hun er mega nederen, hun ikke gider at drikke med os. Det er så træls. Jeg ved det ikke. Hun skal bare drikke en t-shirt sammen med os. Og drikke en t-shirt. Ej, næste fest, der kommer hun godt nok ikke med. Nå, nu kommer hun igen. Ja, vi er altså rigtig, rigtig trætte af, at I ikke bare gider at respektere, at vi ikke gider, eller ikke har lyst til at drikke, fordi vi ikke kan lide det. Vi kan jo sagtens have det sjovt med jer, uden med drikker. Ja. Ej, men prøv lige, se, du var slet ikke med på mit party-selfie. Men det er der, fordi I bedte mig om at gå. Skal jeg lige blande en drink til dig? Så er jeg lovet for det. Jeg kan jo ikke lide alkohol. Hvad du kan lide ved det? Jeg synes ikke, det smager godt, og brusen kan jeg heller ikke lide. Kan du ikke lide sodavand? Nej. Så er du på. Jamen altså, så må du få et juice shot, der er ikke brus i. Nu laver jeg lige noget til dig, og så... Silver party. Skal jeg lige noget musik på? Ja.